Den lille rødhætte. Et eventyr af brødrene Grimm. Der var engang en sød lille pige, som alle mennesker holdt meget af. Men ingen elskede hende som hendes bedstemor, der slet ikke vidste, hvor godt hun skulle gøre det for hende. En gang gav hun hende en rød fløjlshue, der klædte hende så godt, at hun altid gik med den, og derfor blev hun kaldt rødhætte. En dag sagde hendes mor til hende, Se her, lille rødhette, Her har du et stykke kage og en flaske vin. Kan du bringe det hen til bedstemor? Hun er syg og svag, og det vil nok styrke hende. Du må helst gå med det samme, før det bliver alt for varmt. Men gå nu pænt den lige vej, og pas på, at du ikke falder og slår flasken i to. Og husk så at sige goddag straks, når du kommer ind i stuen, og stå ikke først og se dig om. Jeg skal nok huske det alt sammen, sagde Rødhette, og gav sin mor hånden på det. Bedstemoren boede ude i skoven, en halv times gang fra landsbyen. Da det kom ind i skoven, mødte hun ulven. Men hun var slet ikke bange, for hun anede ikke, hvor slemt den er. Goddag, Rødhætte, sagde den. Goddag, svarede hun. Hvor skal du hen så tidligt? Jeg skal til bedstemor. Hvad er det, du har under forklædet? Det er kære og vin. Vi har bagt i går, og nu skal Stakkels gamle bedstemor også have noget med for bor på din bedstemor, lille rød Og det er vel et kvarters gang herfra. Hendes hus ligger under de store egetræer, du ved nok. Det er en rigtig lækker lille mundfuld, tænkte ulven ved sig selv. Hun vil nok smage bedre end den gamle. Nu vil jeg bære mig snilt ad, så jeg kan få dem begge to. Den fulgte nu rødhætte et stykke på vej, og lidt efter sagde den til hende. Se de dejlige blomster, rødhætte. Du ser dig slet ikke om. Du hører vist ikke engang, hvor køn fune synger. Du skynder dig lige så meget, som om du skulle i skole. Og der er dog så dejligt herude i skoven. Rødhætte så sig om. Solstrålerne skinnede mellem bladene ned på de mange kønne blomster. Og hun tænkte, bedstemor vil sikkert blive glad for en buket blomster. Det er så tidligt, så jeg kan godt nå at plukke nogen. Hun gik nu ind mellem træerne og begyndte at plukke. Men når hun havde plukket en, syntes hun, at der stod nogle meget kønner længere borte, og på den måde kom hun dybere og dybere ind i skoven. Ulven gik i i den lige vej til bedstemorens hus og bankede på. Hvem er det? spurgte hun. Det er mig, rødhætte med kære og vin til dig, svarede ulven. Tryk på klinken, råbte bedstemoren. Jeg er så dårlig, at jeg ikke kan stå op. Ulven trykkede på klinken, så døren gik op. Og uden at sige et ord, gik den lige hen til sengen og slugte den gamle bedstemor. Så tog den hendes klæder på og lagde sig i sengen og træk forhænget for. Rødhætte havde i imidlertid plukket lige så mange blomster, som hun kunne bære, og kom langt om længe hen til huset. Hun kunne ikke forstå, at døren var åben, og da hun kom ind i stuen, blev hun så underligt til mode, og det kunne hun slet ikke begribe, for hun holdt ellers så meget af at være hos sin bedstemor. Goddag, sagde hun. Men der var ingen, som svarede. Hun gik så hen til sengen og trak forhænger til side, og der lå bedstemoren med natkappen trukket dybt ned i panden og så så underligt ud. Sikke lange ører, du har, bedstemor, sagde Rødhætte. Det er for, jeg bedre kan høre, hvad du siger. Og sikke store øjne, du har, bedstemor, det er for, at jeg bedre kan se dig. Men sikke store hænder, du har, bedstemor. Så jeg bedre kan holde om dig. Men bedstemor, sikke en forfærdelig stor mund, du har. Det er for, jeg bedre kan æde dig, sagde ulven. Og i samme øjeblik sprang den ud af sengen og slugte den stakkels lille rødhætte. Da ulven nu havde fået sin lyst styret, lagde den sig igen i sengen og snorkede, så hus rystede. Jæren gik netop forbi og tænkte, Det er dog løjerligt, så den gamle kone snorker. Det er bedst, jeg går ind og ser, om der er noget i vejen. Han gik ind i huset og fandt ulven liggende i sengen. Nu har jeg der endelig din gamle sønner, sagde han. Jeg har rigtig nok længe søgt efter dig. Han skulle lige til at skyde den, da han kom i tanke om, at ulven kunne have slugt den gamle bedstemor og at hun måske var levende endnu. Han tog derfor sin kniv og begyndte at skære ulvens mave op. Da han havde gjort et par snit, så han den røde hue skinne, og lidt efter sprang lille pige ud og råbte, Nej, hvor var jeg bange! Der var så mørkt ind i ulvens mave! Den gamle bedstemor kom også ud, men hun var meget forpustet og kunne næsten ikke få vejret. Rødhætte hentede i en fart nogle store sten og puttede dem ind i maven på ulven, og da den vågnede og ville løbe sin vej, faldt den op og var død med det samme. De var alle tre meget glade. Jægeren trak skinnet af ulven og tog det med sig hjem. Bedstemoren spiste kage og drak vin og kom til hægterne. Og lille rødhætte lovede sig selv, at hun aldrig mere ville løbe ind i skoven, når hendes mor havde forbudt hende det. Man fortæller også, at da rødhætte en anden gang ville bringe sin bedstemor nogle kager, mødte hun igen en ulv som ville lokke hende ind i skoven. Men Rødhætte tog sig vel i agt og gik lige hen og fortalte sin bedstemor, at hun havde mødt en ulv. Den så så ond ud, sagde hun. Jeg er så vis på, den havde spist mig, hvis ikke det havde været på den vej, hvor der kom så mange mennesker forbi. Lad os lukke døren, så den ikke kommer herind, sagde bedstemoren. Og kort efter bankede ulven på døren og sagde, Luk op, bedstemor. Det er rødhætter, der kommer med kager til dig de svarede ikke, og ulven listede sig nogle gange rundt om huset, men sprang til sidst op på taget for at vente der, til Rødhætte ville gå hjem om aftenen, og så snige sig efter hende, så den kunne æde hende i mørket. Men bedstemoren mærkede nok, hvad den havde i sinde. Uden for huset stod der et stort stentruk, og hun sagde nu til pigen, Jeg har kogt pølser i går, lille Rødhætte. Tag det vand, jeg har kogt dem i, og hæld det ud i trukket. Rødhætte gjorde det, og lugten af pølserne trængte op til ulven. Den snusede og kiggede ned og strakte til sidst hals, så den tabte ligevægten og gled ned af taget lige ned i det store truk og druknede. Men rødhætte gik glad hjem, og der var ingen, som gjorde hende noget.